Den her lille valnød er et frø. Hvis den her kerne, det her valnødfrø, det bliver sået, så vil der skyde et kæmpestort valnødtræ op lynhurtigt. Bibelen taler igen og igen om frø, og hele vores jordklode er dybest set alt liv på jorden har at gøre med frø. Alting kommer på et eller andet tidspunkt fra et frø. Du kommer fra et lille frø. Et lille bitte frø fra din fars krop, biologi, blev overført til din mors krop, biologi. En lille bitte sædcelle, mindre end det mindste frø. Ud af det er du kommet til. Alle dyrene, du kigger på, er på den ene eller anden måde kommet til på samme måde. Et lille bitte frø er blevet plantet i et andet levende organisme. Ud af det er der kommet nogle nye organismer. Hvis du kigger på hele jordkloden, så alting består af frø, der bliver sat, og noget, der blomstrer. Det vi snakker om her, det er faktisk en af de allerstørste og dybeste hemmeligheder i Bibelen, der kræver, at du kan kigge lidt dybere på tingene. Fordi Bibelen taler ikke alene om de almindelige verdslige frø, det bruger den som metafor, men den taler også om frø som noget, vi sår hinanden med vores ord. Og når du nu ved fra den fysiske verden, hvor kolossalt magtfuld frøet er, den der lille bitte dims, som indeholder kolossale mængder af information om en helt livsproces. Når du ved, hvor magtfuldt frøet er i sin fysiske udgave, så prøv at tænke over, hvor magtfuldt frøet er i andre udgaver. I stedet til den udgave, som Bibelen taler om, som er de talte ord. Hver gang du ytrer et ord, så så du reelt set frø i andre mennesker. Når du siger noget positivt om et menneske, så så du gode frø. Når du siger noget negativt, så så du dårlige frø. Og Bibelen omtaler også Guds ord som værende frø, der bliver sået i mennesket, som har mulighed for at plante dig til, så du får den smukkeste indre have. Og på samme måde, så kan du også blive plantet til af negative frø, som giver dig en forfærdelig indre have i din psykologi og i hele dit levede liv. Nogle gange så ser jeg testimonial-videoer med unge og også lidt ældre amerikanske mennesker, som fortæller om, hvordan de vokser op i dybt dysfunktionelle vilkår og samfund. Og det, der altid går igen, det er, at de bliver udsat for forfærdelige ord. De er også nogle gange blevet udsat for forfærdelige handlinger. Men som regel så starter det med forfærdelige ord, forskellige trusler, forskellige former for verbalt misbrug af hinanden. Når mennesker gør det, så sår vi ødelæggelse ind i den anden modtagerens indre sjæl. Og du har mulighed for hele tiden, når du taler til andre mennesker, og når du taler til dig selv, at træffe et valg om, hvilke typer af frø du sår. Konstant sår du frø. Når du sår negative, frygtfulde frø i andre mennesker, så risikerer du, at de vokser op til at blive negative og frygtfulde mennesker. Du påvirker simpelthen deres livs- og dannelsesproces afhængig af, hvordan du taler. Jeg vil gerne bede dig om at tænke over den forståelse, den viden, du allerede har nu fra den her lille video med frøet, og hvor magtfuldt dine ord er, og hvordan det påvirker planteliv, og dermed også sjælsliv og alt liv på jorden, hvad for nogle frø, der bliver plantet. Det samme princip, det kender politikerne godt. Jeg tror, det er forskelligt, hvor godt de kender det, hvor bevidste de er om det, men på forskellige niveauer, nogen kalder det måske for psykologi, andre kalder det for markedspsykologi osv., der ved de i hvert fald alle sammen godt, at ordet er enormt magtfuldt, for det er noget, du lærer om i markedsføringsfag. Det ved jeg, fordi jeg har undervist i markedsføring og selv en lang uddannelse inden for kommunikation og markedsføring og medier i øvrigt. Så det er sådan, at du skal være opmærksom på politikerne og være opmærksom på de medier, du kigger på, for de ved godt, mere eller mindre er de klar over ordets magt. Men nu ved du også, hvor dybt det egentlig går, at der reelt bliver sået frø. Så når politikere og medier og sociale medier, du scroller ned igennem, fylder dig med negative frø, så skal du være opmærksom og på vagt. Fordi du risikerer, at din indre have, den bliver fyldt med tidsler og brændenælder og tornebuske. Og at du bliver mere og mere ulykkelig, og du ikke kan se klart, fordi at du er blevet plantet til med alle de her forfærdelige følelser igennem dit liv, fordi du ikke har sorteret, og fordi der ikke er nogen, der fortalt dig om frøets magt og om ordets magt. En sidste ting, som også er kolossalt magtfuld at tænke på i forhold til det her med frø, både ordene som frø og bare hele frøprincippet, hele Guds måde at køre verden på, som er at plante frø, både i form af ord og i form af små biologiske frø. En sidste ting, der er værd at vide om det,
det er også, at hvis du ønsker at opnå noget her i verden, du gerne vil lykkes med noget som helst her i verden, så husk at se hele dit nærområde, alle dine medmennesker, som det haveområde, du har ansvar for. Se også økonomiske sammenhænge og alt muligt andet, som det her høste- og så-princip. Hvis først du fanger det, så kan du meget hurtigere komme fremad i verden. På den betingelse, var jeg lige ved at sige, at det du så er godt. Når du begynder at så ting, som er til gavn og styrkelse for andre, det kan måske være videoer, det kan måske være bøger, eller det kan være musik, som opmuntrer andre mennesker. Eller det kan være, at du har en forretning, der rent faktisk, hvor du beslutter dig for, at jeg vil sælge kvalitet. Det skal være nogle ordentlige burger, jeg sælger. Det skal være nogle ordentlige pizzaer. Eller jeg vil gøre noget godt for mine medmennesker, hver gang de kommer ind i den bus, jeg kører. De skal have det godt, jeg vil sige noget opmuntrende til de personer, der kommer ind og kører den bus, jeg er chauffør for. Hvis du begynder at forstå det princip også, så begynder du at så godt ude i verden. Gode ting begynder du at så i verden. Og så er det Gud, sådan som det også er beskrevet i Bibelen, at mennesket sår, og mennesket høster, men det er Gud, der giver afgrøderne. Så skal Gud nok hjælpe dig med afgrøderne. Hvis du begynder at så gode ting dagen lang i dine medmennesker på alle mulige leder og kanter, det kan også være, at du investerer i noget, der er godt. Du investerer i en eller anden form for bygning, eller investerer i et eller andet projekt, som giver folk billige boliger eller livskvalitet på en eller anden måde. Eller du investerer i et eller andet, som kommer til at gøre verden til et bedre sted, kommer til at opløfte din næste, og dermed er inden for Guds vilje, fordi Gud vil gerne have, at du opløfter og styrker og opbygger din næste. Hvis du så noget virkelig godt ude i verden, igennem dine initiativer, igennem dine projekter, hvis du så dine penge kloge steder i gode projekter, eventuelt gode aktier eller andre ting, så er der også rigtig gode chancer for, at Gud vil velsigne dig og give dig en god høst af de gode frø, du har sået. Så magtfuld er det lille frø, det der er dine biologiske former overalt omkring dig, det som du taler igennem dine ord ud i verden, og det som du planter i andre mennesker igennem både ord og dine handlinger, og igennem eventuelt økonomiske bidrag og investeringer og alt muligt. Hele vejen rundt gælder princippet med at så og høste, og så er det Gud, der giver afgrøderne. Hvis du altså gør det med kærlighed og visdom, og med tanke på din næstes trivsel. Hvis det her opbygger dig, så del det lille frø, som den her video er, i øst og vest og nord og syd, så mange flere mennesker får mulighed for at forstå det her kolossalt magtfulde princip, hvordan politikerne bruger det, nogle gange lidt imod dig, og hvordan du selv kan bruge det til at skabe dig et endnu mere trivselsfuldt liv, end du nogensinde før har haft. Tak fordi du deler. Vi snakkes ved en anden god gang i en anden god video. Hej.